Oh my fuck, didn't have Storm. But this I mean, we will have changed Storm. Jeg tror også, det er godt, fordi at den er så lille, altså, så du bliver bare sådan kastet rundt af bølgerne. Kontakten! 1, 2, 3, 2! Oh my god, hele underetagen er under vandet. Oh my god. Ej, det er regn her. Oh boy. Oh, here we go. Så ved jeg præcis, hvilken sang vi skal spille i stedet for. That's right. Er I ved at være i hvor langt er I? Light the mood. Shit, jeg er blevet tørt. Vi kan se dine sejl nu. Ja, vi ser sejlene. Alright. Måske er det bare Sparage. Vi er mod nord for dig, tror jeg. Vi, du er syd for os. Ja, ja, men mit kompas virker ikke. Du er allerede vores kaptajn. Jeg kan stadig se en mast. Oh shit! Jeg røg under vandet der. Nej! Vi har så mange kister. Kom med til dig. Det er vores mulighed at købe et nyt skib. Welcome. Well, come on board. Thanks. Oh shit, navigate me. Oh shit. Længere mod højre. Den er lige derovre, tror jeg. Oh fuck! Oh shit! What the fuck var det? Nej! Ild! En af jer skal overleve. Det er så fedt at gøre med nogle andre spillere og skib, det der. Men altså, kan vi vide, om det er noget sådan last damage på skibet? Eller om det bare gør, at det er farligt at altså, eller opholde sig på det. Ah, det er ikke op, at det er bare det, faktisk. Okay, nu rører masten. Yeah! Oh my god. Oh my god, ned i en anden mast. Fuck, hvor nice lavet. Sindssygt. Men det kan godt være, at det er bare visuelt. Ja, det tror jeg. Der er en mast til. Yeah. Fuck, det er sindssygt lavet, egentlig. Ja. Yeah. Oh boy. jeg elsker det efterhånd om fire pirater, der står inde på land og bare betragter hans skibssynke.